Dette udendørsrum er et åbent rum. Det er både privat og offentligt. Her er nogle regler mellem mennesker, som ikke er nedskrevet eller aftalte. De er her bare. Naturen danner rammen. Mennesket har blot tilføjet en stige og et reb for at optimere stedets oplagte bademulighed. Når jeg sidder her alene, er lydbilledet en blanding af menneskeskabte lyde, naturens egne lyde og de lyde, som en hund og jeg bidrager med ved vores tilstedeværelse. Bilstøj og en knallert, der kører på vejen et stykke borte. En kutter, der dunker på vej ind mod Nexø. Et fly på himlen, og så træernes susen og vandet, der klukker mod klipperne. Og nogle gange kan jeg høre en fugl pippe eller en måge skrige. Mine egne skridt, der hopper fra klippe til klippe, er svært at betragte. Da jeg er en del af dem, mit tøj og åndedræt bliver en del af bevægelsens lyd. Jeg tager tøjet af og bliver næsten lydløs, indtil jeg mærker vandet. En lille ændring i vejrtrækningens regelmæssighed er næsten umulig at undgå. Det gør heller ikke noget. Man må også gerne sige noget, hvis det føles rigtigt. Er en naturlig kommentar. Lige før eller samtidig med det plask, som lyder, når jeg slipper stigen med fødderne og hænderne for at lade vandet omslutte min krop.